Maria og Michael har sunget hele livet. De har kæmpet for det store gennembrud i årevis, men hidtil er det ikke lykkedes. Deres hovedindtægt kommer stadig fra et rengøringsjob. Jamen det er jo selvfølgelig hårdt at få et gennembrud, så det er faktisk også derfor, at vi rigtig gerne vil stille op i det her. Det er jo fordi det er jo ligesom vores chance for, at der er nogen, der kan få lov til at se os. Altså, jeg har kæmpet for at få et gennembrud de sidste 38 år, så man kan jo godt sige, at det er snart på tide, hvis det skal komme. Ja, hvordan har I det? Skønt. Ja? Skønt, lidt nervøs her, men rigtig parat. Så alt er, som det skal være? Det håber vi. Jamen, værsgo. Scenen er jeres. Tak. God fornøjelse. Tak. Hej. Velkommen. Hej. Hej. Hey, sikke nogle smil. Hvad hedder I? Vi hedder Maria og Michael. Og I vil gerne hvad? I vil gerne? Vi lever faktisk af at gøre rent. Og så tager vi ud og synger i weekenderne til lidt bryllupper og fødselsdage og sådan nogle ting. Ja. Og så har vi altid haft en drøm om at få lov til at synge på fjernsynet, fordi der har vi aldrig prøvet. Jamen, den går i opfyldelse i dag. Vi glæder os til at høre det. Så krydser vi igen. What tomorrow brings in a world few hearts survive. All I know is the way I feel. When it's real, I keep it alive. The road is long. There are mountains in our way, but we climb a step every day. There's no time to cry, 'cause life is you and I. Who knows what tomorrow brings? Men altså, du ser så overrasket ud. Jamen, jeg er helt vildt. Jeg ryster helt vildt. Ja, og du har tårer i øjnene. Ja. Altså, troede du ikke, at det ville gå, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan lidt en drøm at få lov til at prøve det. Det har er det rigtigt? Jamen, lille skat. Men det er også godt. Det er dejligt, at du reagerer på den måde. Det er dejligt, fordi du har dine følelser med. Og i det hele taget, altså, jeg vil sige... Jamen altså...
Det er jo fantastisk. Ja, I gjorde det. Jeg synes, I gjorde det fuldstændig fantastisk. Men det er også morsomt. Ja, og I klæder hinanden, og danner I også par privat, eller... Hvad? Er I også et par privat, eller synger I sammen, eller? I gift? Ja, det kan man godt fornemme. Ja, det kan man godt fornemme lidt, ja. Og I klæder sgu hinanden, det må jeg sige. Vi er gift i 6 år. I 6 år. Ja. Altså, I er jo noget helt særligt, vil jeg sige. Fordi der er jo ikke nogen rigtig andre som jer, vi har set. Eller jeg tror heller ikke, der findes andre som jer. I er meget jeres egen art. Og det er meget pompøst, det I laver. Det er meget voldsomt, ikke? Så der vil jo sikkert også være nogen, som synes, det er for meget. Men jeg... Og det er måske mig, der synes, det er lige over kanten. Men det skal jo være ud over kanten. Det skal jo være ud over kanten. Det skal være svulstigt. Det skal være... Jeg synes måske et par enkelte steder, det blev tenderende til forceret. Der skal bygges en kurve op. Men... Og den kurve skal bygges op, også inden for den genre. Men nu sidder jeg så alligevel og kæmper med mine fine fornemmelser og siger, hvorfor ikke? I får sgu et ja for mig. Fordi det er så dejligt, det der, jeg forstår godt, hvad du mener, men det er dejligt, det der med, at der er nogle mennesker, der bare smider alle ballongerne op på en gang, på en eller anden måde, ikke? Og så tænker man, så er der ikke flere, og så kommer der et helt vognlæs med ekstra ballonger. Og sådan en oplevelse havde jeg lidt, så I får også et stort ja fra mig. Ja, jeg synes også, det er fantastisk, og I kommer ind og giver den alt, hvad den kan trække fra starten. Det er super fantastisk. Kæmpe jer for mig også. Ej, hvor er du heldig at have en stor mand, der kan løfte dig. Den reaktion havde jeg ikke regnet med. Nej. Jeg synes, det var så vildt. Det var så vildt. Jeg er så glad, fordi vi har prøvet det nu. Ja. Det er... Men det var sådan en fantastisk følelse, at det ville være nok, det der. Det ville have været nok. Nu har jeg sunget i 15 år, og det var så grunden til, at jeg ikke stoppede med det. Så det var fantastisk. Maria og Michael er videre. Og med et af stemningen løftet i Folketeatret. It's not unusual to be loved by anyone. It's not